hedder Frika, og det her det er mit fantastiske fortælletivoli. Og i det, der kan børn lære, hvordan man fortæller historier. Så vi skal jo have nogle ingredienser, når man har en historie. Og til det, der har jeg mine forskellige forlystelser i tivoliet. Der er for eksempel location-lykkehjulet, hvor børnene skal finde ud af, hvor skal vi hen. Så skal vi jo have nogle karakterer, som historien handler om. Og dem finder vi her i karaktertombolaen, hvor børnene er oppe og trække. Og jeg lover, der er ikke nogen nitter. De trækker, og så finder vi ellers ud af her på vendevæggen, hvem der skal indgå i historien. Bagefter, så skal vi have tingfinderen frem. Og den kommer ind i sættekassen og rammer en ting, og den ting skal så også være med i historien. Og sidst men ikke mindst, så skal vi hen i genresøen, hvor at man fanger en tematorsk. Det er så her, hvor det kan være, at det bliver en gyser, eller skal historien handle om venskab, eller kærlighed, eller mobning. Vi ved det ikke, før børnene har valgt alle de forskellige ingredienser. Og når det er sket, så skal vi sammen skabe historien. Jeg håber, I kunne have lyst til at få besøg af frøken Frika. Jeg glæder mig til at komme ud og fortælle. For som I alle sammen ved, alt har en historie. Det handler bare om at fortælle den.